Har du nogen gang mødt et menneske med superkræfter? Lad os stille et andet spørgsmål. Kender du nogen blandt dine venner, naboer eller bekendte, som har superkræfter? Selv om du ser science fiction-filmer med fiktive figurer som Spider-Man, Iron Man, Superman og andre filmer, skulle du ikke ønske, at du havde en af disse ekstraordinære kræfter, som fly, klatre i høje bygninger eller forstå dyresprog? Små barn prøver efterligne disse karaktererne og mere til. I virkeligheden har ikke mennesker overmenneskelige evner. Og her kommer spørgsmålet: har du nogen gang set nogen dyr med utrolige superkræfter? Du vil ikke tro det, før du ser denne videoen. Her får du se nogle dyr, som har disse uventede kræftene. Du vil opdage, at disse dyrene og små skabningerne er i stand til at bruge kræfterne sine enten til at jagte på andre dyr, beskytte sig mod rovdyr eller regenerere ungdommen sin. Ja, nogle skabninger har blivet velsignet af naturen med ekstraordinære egenskaber, som mennesker ikke har. Denne skabningen kaldes vandstrider, og den tilhører insektfamilien, som kaldes semi-akvatiske insekter. Vandløberen har sugende mundler og er et lille insekt, som skøjter på vandoverfladen. Den har 4 ben, hvoraf 2 bruges til at holde balancen, mens de 2 andre bruges til at kontrollere farten. Kroppen og bena er dækket af svært fine hår, som gør, at den har en ekstraordinær evne til at glide på vandet, som om det var is. Den hverken svømmer eller hopper, og her ser vi et water strider-insekt, som glider på vandoverfladen og fanger mindre insekter. Mimic octopus er et af de vanligste marine dyrene i de tropiske havene i Sydøstasien. Mimic blæksprutten er kendt for sin intelligens, eftersom den har evnen til at kamuflere sig for at undgå konfrontation med rovdyr. Den kan ændre farve og struktur. Den dukkede først op i Indonesien i 1998, og denne blæksprut-typen kan gemme sig under jorden og klatre i alle slags hul. Den er i stand til at ændre form og efterligne formen, og at færden til andre marine dyr, som søslanger, søpølser og maneter. Den ændrer form efter hvilke rovdyr, som findes i omgivelsene for at undgå angreb. Forskere har opdaget rundt 15 former, som Mimic octopus kan imitere. Den elektriske rokken er ikke en rokke, men en fisk, som tilhører Torpedinidae-familien. Organerne på kroppen er omtrent 4/5 så store som kroppen, og den superkraft ligger i evnen til at generere en svært høj elektrisk ladning på anslagsvis 1300 volt. Dette gør den for at demonstrere sin styrke mod fiender. En slik ladning kan potentielt dræbe en fuldvoksen hest, noget som også gør dyret farlig for mennesker. På grund af denne elektriske ladning er den vanskelig at studere. Vandrefalken, også kendt som Shahin, regnes som himmelens konge. Den er den mest berømte rovfuglen i verden og kendetegnes af sit skarpe syn. Dens superkraft ligger i dens ekstreme fart med en hastighed på over 320 km i timen. Vandrefalken har også evnen til at stoppe raskt og når hastigheder på op til 320 km i timen, noget som giver den præcision og smidighed til at fange byttet sit. Disse egenskaberne gør den til den mest formidable rovfuglen i naturen, og den tilhører falkefamilien. Byttedyrene består af mellemstore fugler, nogle små pattedyr og gnagere. Flygekornet er en gnager, som lever i ulike deler af Europa og Asia. Forskere mener, at det findes 40 arter af flygekorn. Flygekornet har en bred, fleksibel hudhinde dækket af pels, som ligner flaggermusvinger. Det har myg og tæt brun pels på ryggen, mørkegrå pels på magen, store mørke øjne og en bred, flat eller cylindrisk hale. I lighed med andre ekorn foretrækker den at tilbringe mesteparten af tiden i træerne, men her ser vi, at den flyr fra et træ til et andet ved at klatre op i toppen af træet og skyve kroppen sin til det andre træet ved hjælp af hinden på kroppen. Noget af det, som kendetegner gekkoen, er dens natlige aktivitet. Den har ikke øjelok, bortset fra en tynd hinde, som dækker øjnene. Den har evnen til at klamre sig fast på glatte overflader og kan krybe hvor som helst, takket være klippeputtene på fødderne. Den har også evnen til at løsne halen fra kroppen, når den opdager farer, noget som kaldes autotomi.
Halen forbliver vrid og tiltrækker sig forfølgerens opmærksomhed, mens den flygter og redder livet. Basiliskøjlen findes i dybet af skoene i Costa Rica. Den er let og har sammenkoblede fødder, noget som giver den en ekstraordinær evne til at gå raskt og smidig på vandet. Dette gør den til et kraftigt rovdyr, som kan fange insekter, som flyver over vandet. Denne rækketypen kaldes mantisrække. Den har flere forbløffende evner. Øgnene indeholder millioner af celler og er svært følsomme for lys, noget som gør, at den kan skille mellem flere farver end noget andet dyr på jorden. Med disse øjne kan den skabe 3 separate billeder, og i tillæg har den evnen til at bruge halelemmene, som har høj hastighed og styrke som en kugle. Med disse kraftige slagene kan den knuse byttet sit med en slagkraft, som kan komme op i 80 km i timen. Til trods for teknologiske fremskridt har vi mennesker bare udforsket en lille del af de marine skabningerne, som lever i dybhavet. Denne hulefisken findes i Thailand og blev opdaget i en af grotterne. Det er en blind fisk, og til trods for at den ikke kan se, har den fantastiske evnen til at gå. En evne, som bare firbente dyr har. Med denne evnen kan den klatre over steiner og fossefald. Den udødelige maneten findes i Middelhavet og i Japan. Den beskrives som en manet, som ikke dør med mindre den påvirkes af ydre faktorer. Den er velsignet af naturen med evnen til at forvandle se fra en form til en anden, når den er i fare. Når den bliver voksen, kan den gå tilbage til sin ungdomsform, og dette er livscyklusen til den udødelige maneten. Denne fisken kaldes bueskytterfisk, og naturen har velsignet den med evnen til at spytte vand op i luften. Den bruger denne evnen som et jagtvåben. Vanddråbene den spytter ud, ligner piler, som træffer byttedyret, som befinder sig i vandet, uden for vandet. Denne fisken venter under træerne, og når den opdager et levende væsen på grenene, bruger den munden til at skyde ud en vandpil for at slå væsenet ned i vandet, slik at den kan spise det. Tigeren er et af de stærkeste dyrene, og den er kendt for sine dygtige jagtevner. Naturen har givet tigeren og andre rovdyr et godt natsyn. Tigerens natsyn er 6 gange bedre end menneskets. Det findes mange typer og arter af slanger, og denne typen slange kaldes gravende slange eller hoggorm. Denne slangen er svært giftig og har et organ mellem næsen og øjenene, som er en åbning. Denne slangen har evnen til at sanse infrarøde stråler, slik at den nøjagtigt kan bestemme placeringen og størrelsen på varmblodige byttedyr. Den regnes som en dygtig natjager på grund af sin evne til at bruge infrarøde stråler til at opdage byttedyr, uafhængig af mørket. Hydrozoen lever i ferskvand, mangler mund og har en benfri krop. Denne skabningen har evnen til at regenerere sig, hvis kroppen deler sig i 2 deler, slik at det opstår 2 separate skabninger. Den jagter ved hjælp af sensorer, som åbner huden som en mund, svælger byttet og kvitter sig med affaldet på samme måde, som når den spiser. Maur er udbredte insekter med rundt 12.000 arter i verden. En af disse arterne er ørkensølvmåren, som naturen har udstyret med et sølvbelæg bestående af tætte hår, som reflekterer infrarøde bølger fra solen. Funktionen er at reducere mårens